Første gang, vi optrådte, var, på, var i Folkets Park på Nørrebro. Foran 4-5 pusher og 3-4 måbne indvandrerpiger. Og to chefer hunde. Og så var der nogen, der sad og grillede nede i baggrunden. Og det var vores første koncert, og jeg kan huske, at vi manglede et bandnavn. Så det måtte vi jo ligesom finde på. Og så havde jeg købt en plade, som hed En Aften i Folkeklubben. Fra 1965. Med Cæsar, Paul Dissing og Per Dick. Kender I dem? Kender I dem? De nikker. Ja. Ja, det er nogle store stjerner faktisk. Og så tænkte vi, at vi kan hedde Folkeklubben i morgen. Og så kan vi finde på et bedre navn hen ad vejen. Og så i Politikken stod der, at Folkeklubben spiller i Folkets Park. Jeg tænkte, det var alligevel noget, ikke? Så hænger vi på det. Og nu er vi hængt på det lige siden. 700 koncerter eller sådan noget. Så det er det vi egentlig meget... Og det var en god koncert. Koncert ligesom de fleste andre, altså... Jeg synes bare, vi var på og tændte. Det var grill og god karma. Det hedder arrangementet. Vi øver os meget sjældent. Og det er jo et af de ting, der kommer ved at spille rigtig meget. Det er at spille en koncert for et publikum. Det kan man slet ikke veksle til øvere i et dødssygt øvelokale. Altså. Det er på scenen, det gælder. Og når vi spiller så meget, så har vi øvet sange op på scenen, som regel. Og skrevet så sangene måske i backstage-rum og på hotelværelser. Vi har faktisk skrevet en sang på Hotel Tisted sidste år. Ja, ja. Så på den måde... Du fik også øde dig på et par laid-back-sange i dag. Jeg øvede mig på en laid-back-sang i dag, som jeg spontant kastede mig ud i på scenen i dag. Det var spændende. Vi har et lille kampråb, og så har vi en chauffør, der kører os rundt i hele landet, når vi spiller. Det er faktisk min far, og han giver os altid sådan en lille pep-talk. Vi ved aldrig helt, hvad der kommer, men... Det er meget poetisk, og det er hans store opgave at sætte os op. Og før i tiden, der drak vi rom, før vi skulle på. For det havde vi hørt, at alle de seje bands inde i København, de drak rom. Og så drak vi rom i 5 år, før vi skulle på. Og så for 2 år siden, så kiggede vi på hinanden. Og så spurgte vi, er der nogen her, der kan lide rom? Det var der ikke. Så det har vi droppet. Og så før i tiden, der drak vi også utrolig mange øl, før vi gik på. Og så kunne vi ikke forstå, at vi var så tunge i røven, når vi gik på scenen. Det har vi også droppet. Så nu drikker vi bare rødvin og hvad der ellers lige er i lokalet. Det er ligesom at sende sin kæreste et kys på sms, og så kysse ind i virkeligheden. Det er forskellen. Så stor en forskel er der på at sidde i et studie og nørkle med sit lort. Og så komme ud på en scene og spille der, hvor musikken skal leve. Sådan, så det er... Det er 2 forskellige discipliner, og sangen er jo det, der skal... Det, der er vigtigst af det hele, faktisk, det er sangskrivningen. Det er jo ligesom vores DNA, det er ligesom det, der... Det er den valuta, vi lever af, ikke? Gode sange. Og derfor så prøver vi at virkelig være over det. Så er der også responsen. Altså, der er jo ikke nogen, der synger med i et studie. Men det gør de jo, når vi spiller live, og det er en meget vigtig del af det med at spille live. Det er jo at have et publikum, der er... Altså lytter og er interesseret i at høre, hvad vi spiller. Og altså så når man indspiller, så handler det om at gøre tingene relativt fejlfrit, trods alt. Og der er live jo en helt anden disciplin. Altså der handler det om, at fejlene faktisk kan være med til at sætte både en selv og publikum fri. Så hvad hedder det? Der skal man ligesom omfavne de fejl. Men i studiet, der er alligevel en grænse for, hvor meget man kan fejle rundt. Vi har sådan en sang om Torben Ulrik, som vi lavede på vores seneste plade, som er en dansk tennisspiller, jazzmusiker, musikkritiker, multikunstner, som havde sådan en teori om, når han gik på tennisbanen, så droppede han fuldstændig ideen om nederlaget, men også ideen om at sejre. Og så gik han hver eneste duel, der gik han efter at slå det perfekte slag. Og det var ikke nødvendigvis et vinderslag, det kunne også være et interessant slag. Og det tog vi med os i studiet sidste gang. Det vil sige, når du går i studiet, og så tænker du, nu skal vi på P6, og vi skal på P3, og P-dit, og P-dut, og P-dat. Vi skal sælge så mange plader. Hvis du tænker på det, når du går ind og indspiller en sang, så har du allerede lukket så utrolig mange døre. Kreative døre, ikke? Og så tænkte vi, nu går vi bare efter at slå det perfekte slag efter. Altså hver eneste nummer, vi lavede, ikke? Og så lavede vi en plade på ingen tid.
Og det er også den filosofi, vi går på scenen med. Altså, at man ikke behøver at slå et vinderslag, men man også kan, man kan lave nogle interessante fejl, som kan sætte hinanden fri og publikum fri. Altså, sangene skriver vi jo ikke til nogen. Altså, vi skriver ikke sang til publikum. Vi tænker ikke over, om de kan lide det, hvad vi laver overhovedet faktisk. Vi tænker over, om vi selv kan lide det. Og sangene er opsange. Som regel er det opsange, vi skriver. Og det er til os selv. Og hvis det så rammer folk, så er det jo en heldig ting. Og en dejlig ting, ikke? Så vi tænker mere på at sætte os selv fri. Og hvis det så kan sætte andre mennesker fri, så er det bare en heldig ting, ikke? Og så nogle sæsoner er der mange, der bliver sat fri. Og mange, der hæpper. Og så kan det være nogle sæsoner, at der er nogen, der stiger fuldstændig af. Og så stiger I bare af. Vi spiller alligevel. Ikke? Sådan er det. Altså, det er jo ret vitalt for det med at spille en live-koncert, at vi holder af at spille sammen. Ellers kunne det jo ikke. Altså, vi spiller så ukristeligt mange koncerter, så hvis ikke vi bryder os om at spille sammen, så ville det jo ikke kunne lade sig gøre. Så altså, humør og samspil kan jo ikke rigtig veksles til noget. Men altså, det er også så heldigt, at vi alle tre rigtig godt kan lide at stå på en scene, og alle tre har nogle små, relativt store egoer. Så det er også derfor, vi står på linje, alle tre, så vi ligesom alle tre kan blive set og kan sætte gang i det. Ja, sceneluder. Det kunne være, ja, det kunne være i dag, men det kan man aldrig rigtig vide på forhånd. Det er faktisk det helt gode. Altså, i går der spillede vi på Psykiatrisk Hospital i Aarhus. Og det var på papiret et helt umuligt job. Så vi spillede først på den lukkede afdeling, hvor min mor er ansat. Og det var en speciel publikum at spille for, ikke? Men så får man at se, hvad sangene kan i den sammenhæng. Og man spiller en koncert, man aldrig vil glemme. Og så spillede vi for alle psykiaterne bagefter. Og den vil vi heller aldrig glemme. Så det der med, hvad der er det optimale. Det er svært at se forskel. Ja, det er meget svært at se forskel på brugerne af psykiatrien og behandlerne af psykiatrien, skal jeg helt så sige. Men den perfekte koncert, det kan man aldrig regne ud. Og den frygtelige koncert kan man heller aldrig regne ud. Og det er egentlig det, der gør det spændende. Jamen, i dag stikker ud, tror jeg. På grund af laid back altså, at jeg havde ligesom hørt laid back Sankt Hans Aften i Sydhavnen, København, hvor de spillede koncert. Og så spillede de en sang, der hedder Maybe I'm Crazy. Maybe I'm crazy, but how about you? Og så har vi en sang om Orle Jacobsen, som er en gammel skør psykiater. Ligesom mine forældre er nogle gamle skør psykiater. Og så tænkte jeg, det var sjovt at parre de to sange. Men det havde jeg ligesom ikke rigtig haft mod til at gøre i løbet af sommeren her. Og så lige i dag, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Så tænkte jeg, nu må jeg kaste mig ud i det. Og så var det egentlig noget, der satte os alle sammen fri. Og det var ikke særligt tjekket lavet. Altså, det var ikke sådan, det var ikke sådan, det sad i skabet. Det siger jeg ikke, nej. Det var bare noget rod. Men på en rigtig god måde. Altså, vi sad i går på Aarhus Vandrehjem og sang med klokken 1:30 på Maybe I'm Crazy. Og der snakkede vi om, at vi skulle have et sample med af det, og så køre det ind i det. Og vi planlagde virkelig nogle store ting. Næste år, ja, til den næste turné. Og så kom den allerede i dag i en meget folkelig udgave. Så det var en surprise. Det var disruption. Er det ikke det, der hedder Lars Lykke?